Så kære lyttere, så kan vi nu endnu en gang byde rigtig hjertelig velkommen her til serien om Martinus kosmologi, hvor vi er nået til at skulle endnu en gang arbejde intenst med seksualenergien, polforvandlingen, Martinus kosmologis, vel nok mest specielle form for teori, i det den jo virkelig er epokegørende på mange forskellige måder. Samtidig så føler jeg også, at det vil være muligt for os at kigge lidt på vores samfund, de forvandlinger, som nye seksualiteter vil byde for sig, og også de åndelige verdeners helt nye former for os, helt ukendte former for seksualitet, som vi vil prøve at dukke ind i det her program. Jeg skal først byde velkommen, som sædvanligt, til Per Brugs Jensen, som er vores guide igennem Martinus kosmologi, og som jo ikke alene skal være guiden, der fortæller os det hele, men også der, hvor vi eventuelt kan stille spørgsmål og lignende. Vi skal dog nu i gang med seksualiteten, hvor vi sluttede sidst, og selvom du ikke har hørt den foregående udsendelse, så kan du godt være med her. Hvis jeg nu beder om et kort resume af poludviklingen fra sidste gang, kunne du så give os det sådan til en slags indledning, altså fra det ene polede til det to polede. Ja, Martinus taler jo om, at mennesket som et led i sin samlede udvikling både er og i fremtiden i endnu højere grad vil blive genstand for en seksuel forvandling, altså for en forvandling af sin seksualitet. Og grundlaget for denne forvandling, det er, at mennesket i sin åndelige struktur og også i sin fysiske organisme har to kønskaraktertræk. Et primært, som kommer til udtryk i det køn, man formelt og reelt har, og sekundært, der kommer til udtryk på den måde, at der foruden dette køn også er modkønnet til stede i mennesket, selvom det er i en ganske latent eller en mere eller mindre latent form. Og det giver sig jo rent fysisk udtryk i de såkaldte sekundære kønskaraktertræk, f.eks. brystvorten hos manden og klitoris hos kvinden. Men det kommer også til udtryk i de personlighedstræk, som kendetegner manden og kvinden. Og der gælder det, at denne seksuelle forvandling af mennesket, den har sit grundlag i det forhold, at den modsatte pol i det enkelte menneske, altså den feminine pol hos manden og den maskuline pol hos kvinden, denne modsatte pol vil begynde at vokse frem og gøre sig gældende på forskellige måder, alt efter på hvilket stadium af denne fremvækst vi betragter den. Til at begynde med vil det vise sig, som at der opstår bevidsthed i væsenet. Vi skal tænke os dyr til udgangspunkt for denne proces. Og den første konsekvens af, at polforvandlingen begynder at fuldbyrde sig, altså at den modsatte pol begynder at vokse frem, det er, at dyret udrustes med gryende bevidsthed. Herunder først og fremmest bevidsthed om sig selv, altså jeg-bevidsthed. Og i fortsættelse af det, bevidsthed om sig selv i et samspil med omverdenen. Og efterhånden som denne bevidsthed vokser, så vil den også være kendetegnet ved tilvækst af en voksende skare af interesser og interessesfærer. Og disse interesser må ses som yderligere frugter af denne seksuelle forvandling, som mennesket er genstand for, altså denne polforvandling. Og på et tidspunkt vil polforvandlingen så ydermere give sig udtryk i en forandring af menneskets seksuelle disposition, af dets psykosympatiske orientering, forstået på den måde, at manden vil begynde at føle en form for sympati for sit eget køn, der tidligere var forbeholdt kvinden, og kvinden ligeledes vil kunne føle sympati for andre kvinder på en måde, der tidligere var forbeholdt manden. Men ikke nødvendigvis seksuelt. Men det kommer ikke nødvendigvis til udtryk i seksuelle aktiviteter eller parforhold eller noget i den retning. Men det bliver bare registreret hos parterne. Og vi var jo sidste gang inde på, hvordan der findes en lang række kategorier af forskellige tilstande omkring dette forhold. Og målet for hele denne forvandling, det er altså at føre mennesket frem til en tilstand, hvor begge poler er i ligelig balance, og hvor en helt ny form for seksualisme træder i kraft til afløsning af den form for seksualisme, vi kender i dag, og som jo blandt andet, og ikke mindst, udmærker sig ved, at den er sat i formeringens tjeneste. Og det fører os jo så frem til det spændende område, som vi selv befinder os i, nemlig overgangsområdet. Det samfund, hvor den modsatte pol for alvor er begyndt at røre på sig, og hvor en masse effekter vil lede frem til helt nye samlivsformer. Når man ser hele polforvandlingens princip som et grundlag for vores videreudvikling, så ved vi jo, at vi skal ende med at være næstekærlige, og hvor solidt er ægteskabet egentlig set med næstekærlighedens øjne?
Ja, der må man jo sige, at ægteskabet og kernefamilien, som jo har sit grundlag i ægteskabet, det er ikke nogen ideel ramme for udfoldelsen af næstekærlighed, hvis man med næstekærlighed forstår en kærlighed, der i lige høj grad er rettet til alle væsener i ens omgivelser. Og som dermed, der hvor det i øvrigt er passende, om jeg så må sige, også kan finde seksuelle udtryk. Og dermed hensyder til, at seksualitet, det er jo for menneskets vedkommende utrygtigt en affære i forhold til andre mennesker. Og herunder altså ikke mindst mennesker, som er naturligt disponeret for den form for seksualitet, der vil være tilfældet for det enkelte menneskes vedkommende. Det, som der må tages afstand fra, det er selvfølgelig, at en næstekærlighed også skulle give sig udtryk i seksuel aktivitet over for dyr, for eksempel. Mm. Det, som Martinus afgjort afstand fra, som noget, der absolut ikke hører næstekærlighedens regi til. Men når vi har taget det forbehold, så må man sige, at for ægteskabets vedkommende, der er det jo tale om, at det bygger på et troskabsløfte mellem de to parter, som indebærer, at man ikke kan tillade sig at indgå seksuelle forbindelser til anden side. Og dermed er man inden for ægteskabets ramme jo afskåret fra at udfolde sig næstekærligt, for så vidt det skal komme til udtryk igennem en seksuel forbindelse. Og der må man jo ikke glemme, at det seksuelle kærtegn og den seksuelle klimaksoplevelse er jo det højeste behag, mennesket kan opleve fysisk. Og derfor vil en næstekærlighed, der virkelig er i overensstemmelse med det, der ligger i selve begrebet, den ville også indebære, at der var mulighed for at give dette seksuelle kærtegn, hvor som helst der var grundlag for det, hvilket jo ægteskabet forbyder. Så der er en konflikt imellem det krav til troskab, som ægteskabet stiller, og så det krav til almindelig omsætning af kærtegn, som næstekærlighedsbuddet fordrer. Selvfølgelig kan næstekærlighed fuldbyrdes på mange andre måder, men den ægte og sande og totale næstekærlighed, den er først fuldbyrdet i det øjeblik, det også er tilladt at inddrage det seksuelle kærtegn i sammenhængen. Man kan jo sige, at kirken her står på en underlig dobbeltvævet udgave af sin egen forkyndelse. På den ene side forkynder den total næstekærlighed, og på den anden side forbander den enhver form for udenoms muskivitet. Ja. Det er dobbeltvævet udgave af... Det må være en vældig problemstilling i virkeligheden, selvom det er vel kun, hvis man ser det. Det er jo først et problem i det øjeblik, man har fået øje på polforvandlingen som et legitimt fænomen i samfundet. Så længe virkningerne af polforvandlingen kan stemples som unatur og den slags ting, så vil kirken som den, der rygter ægteskabet, altså som er garanten for ægteskabet og hele den form for samliv, som det er rammen om, der vil den jo stå stærkt og være meget berettiget i sin kritiske holdning til alt det andet. Men det forhindrer ikke, at der er en konflikt imellem kravet til næstekærlighed, som det udgår fra, specielt den kristne kirke, og så muligheden af at føre dette krav ud i livet rent faktisk i sin fulde konsekvens. Når vi fortsætter lidt og kigger på ægteskabet og den ramme, som jo er den traditionelle ramme, så har vi vel også et begreb, der er meget almindeligt inden for ægteskabet, og som jo i virkeligheden viser, at der er et eller andet, undskyld udtrykket, galt med ægteskabet set ud fra et større perspektiv i hvert fald, nemlig ensomhedsbegrebet, hvor at man jo altså faktisk har fokuseret så meget på én person, så at man bliver ensom som gammel. Man kan sige, at det er en konsekvens af ægteskabets idé. Det behøvede ikke nødvendigvis at være det, fordi det ser vi jo bekræftet i andre samfundsformer end dem, vi kender her til lands. Jeg tænker altså for eksempel på det eskimoiske bopladsfællesskab. Der er ægteskabet ikke nødvendigvis forbundet med den risiko for ensomhed, som vi kender her til lands. Når ensomhedsfænomenet kan komme til udtryk som en konsekvens af ægteskabet her til land, så hænger det jo sammen med netop den måde, ægteskabet fungerer på inden for rammerne af en kernefamilie. Og hvor det jo har været sådan, at ægtefællerne de har lovet hinanden troskab indbyrdes på en sådan måde, at de forbindelser, der kan knyttes til anden side, disse forbindelser er utrygtigt platoniske. Og det indebærer i næsten alle tilfælde, at der ikke kan knyttes så varme og så nære bånd, hvor parterne føler sig forpligtet over for hinanden på en så
indgående, en så forpligtende eller en så bindende måde, som det er tilfældet ægtefællerne imellem. Også fordi den form for samliv, ægtefællerne kan tillade sig i forhold til hinanden, jo er ensbetydende med, at der knyttes følelsesmæssige bånd imellem dem, eller det burde der i hvert fald gøre, som gør, at de får en status i forhold til hinanden, der kan karakteriseres som uundværlighed. De er uundværlige for hinanden. De føler kun, at livet virkelig er noget værd, når de er i kontakt med hinanden og oplever det sammen. Sådan er det ideelle ægteskab i hvert fald. Og fra forsynets eller guddommens side, der er ægteskabet jo ment som den institution, der for mennesket i den enpolede tilstand giver det adgang til og lejlighed til at åbne sig følelsesmæssigt og seksuelt og alt muligt andet overfor i hvert fald et andet menneske. På en sådan måde, at der igennem denne aktivitet, dette samkvem eller dette samliv, knyttes stærke følelsesmæssige bånd mellem ægtefællerne indbyrdes, som sætter dem i stand til at mobilisere de kræfter og ressourcer, der skal til for at overleve maksimalt ideelt i en verden, der i øvrigt kun byder på overlevelseskrav og er en stor overlevelseskamp. Og som sådan er det jo en velsignelse. Som sådan er det jo allerhøjeste grad en velsignelse. Men i det øjeblik, så ægteskabet kommer til at forme sig på den måde, som vi kender det her i landet med kernefamilier, der bor inde bag hver sin låsede dør. Og hvor det forhold jo gælder, at parterne utrygtigt kun har lov til at udfolde sig over for hinanden indbyrdes på en sådan måde, at det giver anledning til opstående af disse stærke følelsesmæssige bånd, så vil bortfaldet af en af ægtefællerne jo efterlade den anden i et tomrum, i en situation, hvor vedkommende ikke længere kan udfolde sig på en sådan måde, ikke har dette spejl for sig selv, som ægtefællen er, ikke har den modspiller og medspiller i udfoldelsen af egen personlighed og egne personlige følelser, og herunder ikke mindst jo også seksualiteten og det seksuelle behov, det er jo faldet bort. Og hvis det sker på et tidspunkt, hvor den efterladte ikke ser sig i stand til at indgå i en ny forbindelse, eller hvor vedkommende, selv vedkommende forsøger at indgå i en ny forbindelse, ikke formår at mobilisere de ressourcer, eventuelt ikke formår at glemme den ægtefælle, der er mistet, på en sådan måde, at det nye forhold kan lykkes helt igennem, så vil der jo opstå ensomhed. Og vi ser jo i vores samfund af ensomhedens spøgelse på den måde, at masser af efterladte ægtefæller simpelthen overlades til sig selv. De har ikke nogen omgangskreds, der virkelig kan træde i stedet for at fylde den plads ud, som ægtefællen har efterladt sig. Og emotionelt og også i mange tilfælde seksuelt forkrøbler sådan nogle mennesker i et vist omfang, fordi at der simpelthen er lukket af, og de kan ikke erstatte den mistede ægtefælle med noget, der virkelig kan fylde hullet ud. Og det er selvfølgelig en ulykkelig situation. Og det er prisen for kernefamilieægteskabet i den form, som vi har udviklet det til her i landet og i mange af de industrialiserede lande, hvis ikke dem alle. Men Martinus kosmologi breder jo vidderne lidt større ud, og med den nye polforvandling, den modsatte pols nye kolossale fremmarch i vores bevidsthed, der betyder det jo altså, at interesserne spredes, at forbindelserne til andre mennesker optages i langt større grad end nogensinde før. Og hvis vi ser lidt ud i fremtiden, så kan vi vel godt sige, at partnerskabet måske kan karakteriseres som det kammeratlige ægteskab, eller hvordan? Ja, han beskriver jo en udvikling der, hvor han taler om den ideelle udvikling, og der ser vi jo så bort fra alle de mere eller mindre ulykkelige forløb, den kan antage, men altså den ideelle udvikling, den beskriver han jo på den måde, at mennesket som sagt vil etablere og udvikle stadig flere og flere interesseområder og interesseflader. Der er jo naturlige kontaktflader til andre mennesker, som har de samme interesser. Og det betyder, at polforvandlingen i første omgang giver sig udtryk i etablering af sådanne mangesidige kontakter, der jo også kan være af meget stor dybde, at have et meget stort indhold, indebærer opbygningen af meget nære følelsesmæssige forbindelser osv., uden at det antager seksuelle former eller seksuel karakter. Men som derfor ikke desto mindre er af meget, meget stor værdi for vedkommende, og at der er så stor værdi, at vedkommende mange gange ikke ville se sig i stand til at afstå fra det, hvis det var sådan, at der fra ægtefællens side kom et krav om det. Og det viser jo noget om, hvor vigtigt det er, denne side af sagen. En slags næring? Det er netop næring. Det er jo tankeernæringen, der her begynder virkelig at spille rolle for væsenet i konsekvens af den modsatte pol. Men på et eller andet tidspunkt, så vil den modsatte pol jo begynde at
udsende energier i væsenet, som det registrerer som et seksuelt behov, der relaterer til denne modsatte pol. Og det vil jo for mandens vedkommende sige den feminine pol, og resultatet af dette vil manden via sin feminine pol føle tiltrækning mod andre mænd, fordi det er det naturlige objekt for den feminine pol. Og for kvindens vedkommende, hvor det er den maskuline pol, der kommer til udfoldelse, når den når en tilpas styrke, så vil den begynde at etablere et seksuelt behov i kvinden, som er rettet mod modsætningen til den maskuline pol. Og det er jo en anden kvinde, og det vil sige, at i begge tilfælde har man det forhold, at væsenet som en konsekvens af den modsatte pols rimeligt fremskredende tilstand begynder at nære sympati for væsenet sit eget køn, og sympati, som efterhånden også kan antage seksuelle former. Men ikke behøver det? Det behøver ikke nødvendigvis at komme til udtryk, men det vil ikke desto mindre på et eller andet tidspunkt være levende i vedkommende selv. Men der kan være forhold, der gør, at vedkommende ikke føler trang til at lade det komme til udtryk. Blandt andet dette, at vedkommende lever i et så ideelt forhold til en legitim, lovformelig, ægteskabelig partner af det modsatte køn, som er så tilfredsstillende, at det ikke er noget ubetinget krav, at det andet kommer til udtryk. Så det er foreløbig noget, som dølger sig i det skjule, og som er noget, som vedkommende i en vis forstand kan glæde sig over, fordi man vil opdage, at man kan føle meget, meget stor glæde i bevidstheden om, at man nærer så varme følelser for væsener, der tidligere var utænkelige at nære så varme følelser for, som man kan nære til sin egen ægtefælle. Det kan man godt føle stor glæde ved at konstatere, at man har sådanne følelser, uden at de nødvendigvis får afløb igennem det, at man knytter kontakter, og det får et regulært seksuelt forløb. Men man kan hygge sig med det med sig selv, og man kan hygge sig med det på den måde, at der kan skabes afløb for det, gennem det, at man har et interessefællesskab med disse væsener, som er en sådan kvalitet, at det i sig selv er tilstrækkeligt afløb for de følelser, man har. Det kunne for eksempel være, at det finder afløb i, at man har en fælles musikalsk interesse, altså man dyrker musik sammen, og det så får et sådan forløb i en duet eller kvartet, eller hvad det nu kan være, bare lige for at nævne et eksempel på det. I det øjeblik, det dyrkes tilstrækkeligt seriøst osv., så vil det give parterne en så stor glæde til fristillelse, at dette er tilstrækkeligt i sig selv, når man tager i betragtning, at man samtidig har en partner, hvor det er legitimt at udfolde sig seksuelt, og hvor det også føles fuldt tilfredsstillende. Og derfor er det jo netop, at Martinus peger på en sådan situation, som det ideelle forløb, og hvor det ideelle jo består i, at man ikke er henvist til at få nødvendigvis afløb for det nye seksuelle behov gennem det at knytte relevante kontakter i forhold til tredjemand. Men altså, hvor det stadigvæk er fuldt tilfredsstillende at leve i et legitimt forhold til en ægtefælle af det modsatte køn. Det er netop ideelt, fordi så er alle sider af personligheden tilgodeset, uden at det skaber konflikter til nogen som helst side. Ja, det lyder jo meget ideelt. Jeg var på næsten følt trang til at spørge, jamen, hvad nu hvis det ikke går helt ideelt, og hvad fører det frem til? Ja, altså hvis ikke det går ideelt, så vil det jo føre til konflikter på en eller anden måde. Altså for eksempel på den måde, at man ikke kan modstå fristelsen til at knytte an til partnere af ens eget køn, og hvor det så kan give anledning til forskellige kontroverser. Dels i forhold til omverdenen generelt, men specielt selvfølgelig i forhold til ens ægtefælle, hvis det bliver opdaget. Det er jo den måde, det helt traditionelt eller generelt vil kunne give anledning til konflikt. Men altså det andet spørgsmål er næsten vigtigere, altså. Fordi, det tror jeg ligger i det spørgsmål, du kom med, man kan spørge, jamen det kan da ikke holde tilbage i al evighed, når nu denne polforvandling mere og mere tager til, og jo ovenikøbet evolutionært eller udviklingsmæssigt har et bestemt sigte, nemlig at føre frem til en form for seksuel bæredygtighed, der også må være legitim. Så det kan ikke, man kan jo ikke forestille sig, at det kan holdes tilbage i al evighed, og det kan det selvfølgelig. Det lyder som en dæmning bag en springflod. Ja, akkurat. Eller foran en springflod, må det jo være. Ja. Men altså, der er det nemlig så smukt indrettet fra guddommens eller livets side, at den måde, jeg allerede har beskrevet for det ideelle forløbs vedkommende, kan videreføres i en sådan form, at det til sidst fører frem til føling med netop den nye form for seksualisme, som er livets eget mål med det hele, og som vi jo nok bliver nødt til at tale en lille smule om. Jeg har været inde på, at det er en seksualisme, der skal afløse den, vi kender nu, og som udmærker sig ved, at den også fører til en form for klimaksoplevelse, der rigeligt tåler sammenligning med den, vi kender for den seksualismes vedkommende, vi dyrker i øjeblikket, men som ikke er forbundet med formeringsmekanisme eller noget i den retning.
Hvorimod den er nøje forbundet med netop dyrkelsen af de intellektuelle interesser, som den modsatte pol bærer med sig. Martinus taler i den forbindelse om den dobbeltpolede seksualisme, og forklarer, at den med hensyn til det at antage klimaksformer, kan opdeles i to linjer oven i købet. Nemlig en linje, der er en slags videreførelse af den, vi kender i øjeblikket, men på et højere plan, hvor det er utrygtigt, angår følelseslivet i meget højere grad end fysiske kærtegner og en fysisk paringsakt, sådan som det normalt former sig i øjeblikket. Altså en linje, som knytter sig til en speciel form for udfoldelse af følelseslivet, eller rettere, så jeg vil hellere sige det på den måde, en linje, der giver sig udtryk i nogle muligheder, som følelseslivet har i sig, som vi slet ikke har opdaget endnu, og en anden linje, der giver sig udtryk i nogle muligheder i det intellektuelle liv, som vi ikke har opdaget endnu. Og hvis jeg det sidste, lidt, det sidste lyder mest fremmedartet. Ja, det lyder selvfølgelig mest fremmedartet, men på den anden side, det andet er for så vidt også fremmedartet, fordi hvis vi holder os til det, Martinus kalder den emotionelle version af den dobbeltpolede seksualisme. Altså det er det, der er en slags videregåelse af det, vi stadigvæk har som oplevelse af seksualitet. Ja, det er en videreførelse af den seksualitet, vi allerede kender, men en videreførelse, der er kendetegnet ved, at dens grundlag er følelseslivet, altså de følelser, vi kan have for hinanden og for ting og sager. For hvornår kommer sådan dobbeltpolet seksualitet, emotionel seksualitet, som du taler om? Ja, den kommer jo endelig i stand, når de to poler når til fuldstændig balance med hinanden. Men der er jo en periode, hvor denne balance er lige i sigte, altså er i nærheden, og hvor der spontant kan opstå udslag, som giver sig udtryk i momentane oplevelser af denne nye form for orgasme, denne nye form for seksuel klimaks. Og det kan netop ske i forbindelse med dyrkelsen af de interesser, som er legitime, selv man lever i et ægteskab med en legitim ægtefælle af det modsatte køn. De interesser, man dyrker til anden side, kan jo være med såvel væsener af det modsatte køn som af sit eget køn. Og så længe at denne dyrkelse af interesser ikke antager seksuelle former, som svarer til det, der dyrkes i ægteskabet, og som vi altså kender til med parring osv., så er der jo ikke nogen, der kan have noget imod det, hvis man ser bort fra, at der jo selvfølgelig kan opstå jalousi mod interesse osv. Det må vi se bort fra. Og stadigvæk tale om det ideelle forløb, hvor ægtefællen har forståelse for, at den anden har disse stærke interesser og dyrker dem med de mennesker. For så vidt vedkommende kan være sikker på, at der ikke også indgår traditionel seksualisme i billedet. Det gør der ikke. Men det er heller ikke nødvendigt, fordi der, hvor vi nærmer os denne rest, denne sidste zone, hvor det seksuelle begynder at slå igennem i den nye version, der vil det vise sig på den måde, at man gennem optagetheden af dyrkelsen af disse interesser, og optagetheden af hinanden i denne interessedyrkning, at der pludselig, der slår den nye form for seksualisme igennem på den måde, at der kommer en klimaksoplevelse. Altså en slags interesseorgasme. Ja, det kan man godt sige. Og det, der er substansen i denne interesseorgasme, altså man kan sige, at den orgasme, vi kender, det er ligesom en slags nervestrøm, der speedes op til et utroligt højdepunkt, et virkelig klimaks. Nemlig et højdepunkt, der udmærker sig ved, at hvis det overgik det, som vi kender, så vil det nærmest blive en form for smerte. Altså det er et højdepunkt, sådan at det kan ikke drives videre, uden at det faktisk vil blive en form for smerte. Det er jo den orgasmeform, vi kender, men den orgasme, der taler om her, den er ikke et spørgsmål om nervestrøm, men dermed snarere om sjælestrøm eller sjælespænding, følelsespænding. I det, substansen i den er specielt den følelse, vi kender som forelskelse. Hvis man er i stand til at erindre sig, hvad det vil sige at være forelsket, og kan genkalde sig den følelse at være forelsket, som alle jo er enige om, at den mest vidunderlige følelse at befinde sig i, hvis man kan tænke sig denne følelse forstærket op måske 1000 gange eller mere, altså noget i den retning, i hvert fald forstærket op til et højdepunkt, der lige så meget overgår det, vi normalt forbinder med det at føle noget for hinanden, som den kendte orgasme overgår det, vi forstår ved normalt at føle med fingrene eller på anden måde, så vil man have et indtryk af, hvad den nye seksualisme indebærer med hensyn til orgasmeoplevelse. Det er altså en forelskelsesfølelse, uden at der er tale om forelskelse i traditionel forstand, men selve den følelse, der indgår i forelskelsen, som det, der er det
opløftende ved forelskelsen, det vidunderlige ved forelskelsen, selve denne følelse, er det, der her er tale om, som kommer i stand imellem parterne i deres interessedyrkning, og som pludselig af organiske årsager speedes op til et sådan højdepunkt, at det har karakter af orgasme. Og hvor det samtidig skal tilføjes, at den orgasme, der her taler om, det er utryggeligt ikke en afladningsproces, sådan som det jo er det for den traditionelle orgasmes vedkommende, men derimod en opladning af de pågældende, de implicerede parters sjælelige struktur. Og der er jo til og med her ovenikøbet tale om, at denne orgasme, den behøver ikke nødvendigvis at komme i stand mellem to parter, der indgår i denne interessedyrkning. Det kan være tre eller fire. Hvis nu man tænker sig igen, at det var musik, man udøvede, og det er en trio eller en kvartet eller sådan noget, så vil de alle sammen risikere at blive fanget ind i det kraftfelt, der udvikles. Og sådan, hvis de deres konstellation ja, er til det. Ja, hvis det selvfølgelig, hvis de er disponeret for det, sådan at de alle sammen får del i den. Og dermed er en helt ny form for seksualisme introduceret, der ovenikøbet er legitim, set på de præmisser, vi har talt om hidtil, at der utryggeligt er tale om interessedyrkning, ikke om seksualisme i traditionel forstand med parring osv. Det er legitimt. Og det er derved, at man kan tale om en ideel udvikling af polforvandlingen fra en impolethed til dobbeltpolethed. Den dobbeltpolede emotionelle seksualitet, som der her er tale om, den slags nye interesseorgasme, som vi vist kaldte den, den må jo også være i forbindelse med den store fødsel eller kosmisk bevidsthed, altså være i omkring det område, hvor den selv samme personlige bevidsthedseksplosion står for døren. Det er klart. Det er det. Det er fordi hele polforvandlingen sigter jo frem mod at kvalificere væsenet til at få kosmisk bevidsthed med alt, hvad dette indebærer. Og herunder med hensyn til moral status, med hensyn til behov for at udfolde næstekærlighed på en hver tænkelig måde, herunder også i en seksuel forstand, om end det er på en anden måde, end vi kender det i øjeblikket. Og det bør her også indføjes, at Martinus forklarer jo, og derved kommer det jo også til udtryk, at det er en videreførelse af den seksualitet, vi kender i øjeblikket, når vi taler om den emotionelle version, altså den, der bygger på følelseslivet. Det finder også udtryk i det forhold, at hvis vi ser på det videre forløb frem til den regulære dobbeltpolede tilstand, hvor den virkelig bliver etableret, og bør, hvad det så indebærer med hensyn til seksuelle forudsætninger på dette emotionelle område, så er der tale om, at for det første må man jo så gøre sig klart, at der hvor man når den dobbeltpolede tilstand, der er der jo tale om, at man repræsenterer et udviklingstrin, også samfundsmæssigt set, som gør, at samfundet for længst har indset, hvad det handler om, og for længst har forstået, at denne nye form for seksualitet er legitim i næsten endnu højere grad, end den vi kender fra gammel tid. Og i lyset af dette vil det også være naturligt at tale om, at denne seksualitet udfolder sig legitimt i det nye samfund. Ja, den er blåstemplet. Den er blåstemplet. Og i lyset af denne blåstempling kan man jo tale om, hvilke muligheder den har for at blive aktiveret. Og der taler Martinus om, at modsat parringsakten, så vil et af virkemidlerne, eller et af de midler, der kan bringe den til udfoldelse, når vi ser bort fra det spontane igennem interessedyrkelse og den løftethed, det kan føre til, det er kysset. En konsekvens af poludviklingen vil være, at mennesket udvikler en følsomhed i læberne, som i samspillet med den rolle, som blikket og øjnene, der også vil være underkastet en udvikling mod en stadig mere fantastisk, fascinerende måde at gøre sig gældende på. Blikket og den følsomhed, der vil blive udviklet i læberne, vil tilsammen være tilstrækkeligt til at fremkalde denne nye form for orgasme. Så har vi jo næsten fået et sæt nye kønsorganer, bare på en helt anden måde. Det kan man sige, men det er jo utryggeligt ikke kønsorganer. Nej. Det har alle væsener, og dette kønspræg, som man har været afhængig af tidligere, også for at opnå orgasme, det vil efterhånden så svinde bort til genkendt. Og Martinus går videre og siger, at den følsomhed, der vil blive udviklet i læberne, efterhånden vil brede sig til at være til stede overalt i kroppen, sådan at en almindelig berøring med hinanden i forbindelse med det bevidsthedsliv, som vil være helt obligatorisk i den form på samkvem, vi her taler om, for væsener på dette trin, disse ting i forbindelse med hinanden, og herunder ikke mindst stadigvæk blikket, det strålende blik, som Martinus taler om, det er de virkemidler, som denne emotionelle version af den dobbeltpolede seksualisme bygger på med hensyn til fremkaldelse af orgasme, af emotionel orgasme.
Hvis vi nu går lidt tilbage og ser sådan lige starten der, hvor den dobbeltpolede emotionelle seksualitet kommer frem, ja. Der får vi jo, som du siger, kysset og øjnene bliver ja. Nogle af de første ting, der kommer ja. Frem. Samtidig med at kønsorganerne jo på det tidspunkt naturligvis ikke vil være totalt degenereret. Det er jo slet ikke. Det vil være en proces. Men det aftager jo, fordi det andet overgår det så kolossalt, at det svarer til at foretrække vand frem for vin. Ja. Det svarer til at foretrække vand frem for vin. Det er der jo ingen, der vil drømme om. Så man vil miste interessen for den gamle form for seksualisme, og det er så meget mere, som man jo igennem hele sin tilstand heller ikke længere interesseret i at tage del i formeringsprocessen og alle de krav og det ansvarsforhold, som det indebærer. Ikke fordi man er asocial, men fordi det er noget, man simpelthen har udlevet. Og det bringer selvfølgelig så det spørgsmål på. Ja, det gør det jo. Andet så med at inkarnere og så videre. Og det kan vi da godt tage med her. Det hænger næsten sammen. Ja, det gør det. Ingen formering, ingen børn, ingen kroppe. Nej, netop, ja. Og der må man jo først og fremmest sige, at det er jo ikke alle væsener, der er lige langt fremme i denne proces. Det er ligesom en komethale, og der er jo en stor skare, som stadigvæk er bundet til den traditionelle seksualisme, og som dermed befordrer arternes videreførelse. Så der er nogle kroppe at komme ind i. Netop. Men på den anden side må man også gøre sig klart, at situationen, som den udvikler sig, aktualiserer en helt ny inkarnationsteknik, og det er nemlig materialisations- og dematerialisationsteknik, som vi var inde på før, og som i sin begyndelse stiller krav til en slags forældrerolle på den måde, at det væsen, der skal inkarnere, er afhængig af et eller flere væsener, der kan stille en vis form for fysisk stof, let fysisk stof til rådighed, som man kan forbinde sig med på en sådan måde, at en ny, stabil organisme kan etableres. Formodentlig det læme, som man er bekendt med inden for alternative kredse, som æterlæme, energilæme, bioplasmalæme, ja. Eller det læme, hvor I egentlig alternative behandler arbejder, ja, som jeg mener. Det vil normalt være ja. Der, at livskraften befinder sig, og etableringen kan finde sted. Ellers vil det være unogisk. Der siger Martinus jo, at dette læme kan man så yderligere få til at tiltrække fysisk stof i almindelighed, sådan at det bliver meget bestandt. Altså, det kan blive lige så fysisk, som en organisme er i øvrigt. Og hvilket jo igen kan underbygges af, at dette læme også befinder sig omkring fysiske genstande i almindelighed. Ja. Mm. Og man kan derfor trække det ud fra træer og buske og lignende, og forøge energistrukturen på den måde. Og så gør jeg jo så samtidig opmærksom på, at mennesket på dette trin jo allerede er inde i det forløb, hvor organismen forfines mere og mere, som en konsekvens af, at kursen jo er frem nu mod den åndelige verden. Det lyder jo ikke alene for jættene nærmest fantastisk og utroligt, og det er da klart, at Martinus ved fremsættelsen af sådan nogle teorier må have mødt i 30'erne, 40'erne og 50'erne, må have mødt nærmest hån og modstand. Nu har han selvfølgelig altid gået stille med dørene, så det har selvfølgelig hjulpet lidt. Men værre bliver det vel egentlig, hvis vi vender os til den anden version, som du endnu ikke har nævnt, af seksualiteten. Nå ja, altså den, der hviler på det intellektuelle liv. Og som er også endnu mere ubekendt. Det er klart. I virkeligheden. Den er jo om en endnu mere fremmedartet. Fordi vi kan jo ligesom godt se, at det, der er tale om her, især når man altså kobler kysset og øjnenes virksomhed osv. ind, så kan man også se, at det er en videreførelse, en slags videreførelse af den seksualitet, vi er fortrolige med og kender. Og men den altså utrygteligt ikke er forbundet med kønsorganer, og dermed ikke har noget med en kønsakt at gøre. Synes jeg også, det er utroligt spændende, at det i virkeligheden faktisk jo bliver nervesystemet, der bliver bærer af hele denne opsamling, hvis man kan sige sådan, af impulser, altså fra kønsen. Og samtidig kan man jo se, at det er en form for seksualisme, der er som skabt til at træde i næstekærlighedens tjeneste, fordi den kan jo legitimt udfordres til alle sider. Det er bare at røre folk. Ja, akkurat. Og det at have interessefællesskaber med hinanden, det er nok til at fremkalde det, hvis det er tilstrækkeligt dybt og sublimt. Jamen det er der jo ikke nogen, der kan have ondt af. Det vil man jo selvfølgelig slet ikke have til den tid, hvor alle forstår, hvad det handler om. Men altså, det er jo en form for seksualitet, der aldrig kan få det skammekrogsagtige og mørkekammeragtige over sig, som den seksualitet, vi kender i dag. Det er jo en seksualitet, der ikke vil være forbundet med den blufærdighed, som er almindelig for den seksualitet, vi kender i dag. Det er jo tværtimod en seksualitet, der kommer til udtryk i udfoldelsen af kunst, som jo er legitim til alle sider. Og dermed er den som skabt til at træde i næstekærlighedens tjeneste. Så Adam har smidt fineblad? Ja, det kan man jo i allerhøjeste grad godt sige. Og det er om en endnu mere, når det drejer sig om den anden version, altså den intellektuelle version.
Og når Martinus taler om to versioner, så er det jo fordi, at den ene version, den bæres af den pol, der har været den primære, og som har været ansvarlig for kønspræget, mens det har stået på. Mens den anden version, den intellektuelle version, den bæres af den modsatte pol, utrygtigt. Den pol, der har båret bevidsthedslivet, og dermed i virkeligheden de intellektuelle evner, som er vokset frem fra dyret gennem det jordiske menneske, og vil virkelig foldes ud i det rigtige menneske. Og ligesom den emotionelle version kan føre til orgasmetilstanden, sådan kan den intellektuelle version også gøre det. Og på en sådan måde, at det fuldt ud og rigeligt tåler sammenligning med det, den anden kan. Ja, det vil endda vise sig, at den intellektuelle version på et tidspunkt overgår den emotionelle og faktisk helt overtager væsens interesse i seksuel henseende. Og er det så noget med nyt er bedre end gammelt? Eller? Jamen, det er jo meget nedskruet og elementært udtryk for det. Men altså, jeg nævner det kun for at forberede lytteren på den oplysning, at det netop er den anden version, den intellektuelle version, der vil komme i højsædet, når væsenet for alvor træder ind i den åndelige verden, og der udfolder sig, og også udfolder sig seksuelt. Det er specielt den seksualisme, der er i højsædet i visdomsriget, som jo er en verden, hvor intellektualitet er det, det handler om. Og denne intellektuelle udfoldelse rummer selvfølgelig også seksuelle aspekter og pointemuligheder, og herunder klimaksoplevelser i stor stil oven i købet. Nu må vi høre lidt om den. Ja, og der er det selvfølgelig svært at gøre det virkelig plausibelt, at der kan være tale om noget sådan. Men Martinus oplyser, at på samme måde som forelskelsesfølelsen er substansen i den nye orgasme, som hører til den emotionelle version af dobbeltpolseksualisme. Sådan vil den glæde, den tilfredshed, den form for oplevelse, der ligger i det, der sker, når vi siger, at tiøren falder. Selve det, at vi pludselig forstår noget, det at forstå noget, selve den følelse, selve den form for oplevelse, der ligger i det at forstå noget, den er den substans, den anden version bygges op af. Altså aha-oplevelsen. Aha-oplevelsen, netop det aha-element, det der ligger i det. Fantastisk. Akkurat. Altså, og det risler en kold ned ad ryggen. Lige akkurat. Den fryd, man føler ved pludselig at forstå noget, den fryd, en forsker føler ved pludselig at indse løsningen på det problem, han har arbejdet med i årevis. Denne følelse, denne erkendelsesfølelse, er substansen i den anden version af seksualisme, af seksuelt klimaks. Også den kan speedes op til et så utroligt højdepunkt, at det har karakter af orgasme, af ekstase, af hensættelse. Og når det er sagt, så har vi altså præsenteret for to former for orgasme. Der har hver sine forudsætninger. Det ene følelseslivet, det andet det intellektuelle liv. Og selvfølgelig kan de kombineres med hinanden. Væsenet har dem begge to til rådighed. Og vil efterhånden, og det er jo det, der optager væsenet i det rigtige menneske og videre frem. Det er jo den måde, man kan udnytte dem på, kombinere dem på, dyrke dem på i relation til andre væsener. Stadig større kontaktflader osv. osv. Sådan at man i virkeligheden ikke bare kan tale om tankeernæring som den form for ernæring, der afløser frugternæring osv., lufternæring, som det finder sted i de rigtige mennesker i, men sådan, at man med Martinus ord kan tale om seksualernæring. Seksualismen vil blive det, det handler om, og væsenerne lever af det, de kan få ud af at dyrke livet som en stor seksuel proces. Men en seksuel proces, der er kendetegnet ved den højeste uskyld, den største genialitet, den mest udprægede kunstneriskhed, det mest gentleman-like hensyntagen til alle sider, som er berørt af fænomenet, af disse kræfters udfoldelse. Så det er en seksualitet, der i allerhøjeste grad og på enhver måde udfolder sig til Guds ære, og er en fuldbyrdelse af næstekærlighed på et plan og i et omfang og i en styrke, som vi næsten ikke kan gøre os forestilling om. Vi kan ane os til det. I virkeligheden lyder det jo som om, at netop denne valgmulighed mellem to versioner af seksualitet, altså den intellektuelle, vil jeg have sagt, orgasme og den emotionelle. Det giver jo en fantastisk paringsmulighed. Fordi hvis man nu kigger på, at nogle væsener vil have mindre udviklet denne nye form for seksualitet, andre vil have kun, skal vi sige, perfektioneret den gamle form, så kan de jo
Altså i en emotionel version? Ja, nemlig. Ja. Det er dobbeltpolitisk. Dobbeltpolitisk hele vejen, ja. Så vil der jo være nogle fantastiske valgmuligheder, og pludselig kan man jo nå en masse mennesker, eller væsener, undskyld, som man aldrig før har kunnet nå. Det er klart. Der er altså faktisk uendelige muligheder i det, både med hensyn til valget af de virkemidler, der fører frem til klimaksoplevelsen, og med hensyn til valget af partner eller partnere, fordi man må utroligt forstå, at det her drejer, det vil her blive ført frem til, at det faktisk er en multipartnerproces, mere og mere det kommer til at handle om. Og det kan lade sig gøre, netop fordi, at der ikke er noget obskønt ved det. Det er præget af den højeste uskyld, som jeg var inde på før. Sådan, at det kan lade sig gøre i fuldt dagslys som et udslag af livskunst. Og som altså rummer utrolige muligheder i sig med hensyn til valg af partner og partner, og valg af den kombination, i hvilket disse orgasmeforløb kan finde sted, og de virkemidler, der skal til for, at det kan lade sig gøre, osv. Det rummer et spektrum af muligheder, som simpelthen er ubegrænset, og som vil fascinere og optage væsenerne i så høj grad, at der ikke er nogen som helst grund til at mistænke dem for, at de vil komme til at kede sig eller længes tilbage til den verden, som vi lever i. Det er der absolut ikke tale om. Vi må nok og samtidig kan man sige, at det er jo så også helt indlysende, at der er så om at fuldbyrde det første bud i loven, nemlig at elske Gud over alle ting, for det er alle de andre væsener. Og sin næste som sig selv. Der er jo ingen grænser for noget som helst her, hvor man har nået ud over de begrænsninger, som vi i øjeblikket er forbundet med. Og samtidig er alle jo besjælet af ønsket om netop at være næstekærlige, at være at leve for de andre. Og det vil sige, at der er ikke noget væsen, der har nået det stadium, der føler trang til at etablere et ejendomsforhold eller føle ejendomsret over et andet væsen eller nogle andre væsener. Man lever for hinanden, og man ser jo kolossal gevinst i det forhold, at alt er tilladt inden for de rammer, vi her taler om. Det ser man en så kolossal gevinst i, og det er simpelthen fuldstændig irrelevant at udelukke. Det er lige så udelukket, at nogen skulle kunne nære sig der negative følelser, som det er udelukket, at et menneske skulle kunne dø af tørst, hvis det er ved at drukne i en sø af vand. I hvert fald ferskvandssø. Ja, det er jo. Ja. Det ligger jo i det. For nu at sætte vores forståelse af disse nye begreber helt ind i den tidligere erfaring, som vi nu har fået igennem denne serie af gennemgang, så vil det måske være klogt lige at sådan stadfeste en rundgang fra det status, altså hvor vi er lige nu som jordmennesker, hvor at vi kan forvente denne emotionelle dobbeltpolede seksualitet komme ind, den intellektuelle senere, og hvad der så sker der og frem i visdomsriget, frem til den guddommelige verden og så fremdeles frem. Bare lige for at skabe en stadfæstelse af de begreber, vi nu har roteret rundt med, for det er jo mange begreber, vi skal jonglere med gennem mikrofonen og lytteren igennem højtaleren. Jo, det er klart. Og der er meget af det jo nødvendigvis må være meget fremmedartet, så forestiller jeg mig, at det måske føles vanskeligt for lytteren faktisk at tage det alvorligt og følge med. Jamen, jeg tror, at de fleste lyttere, de er klar over, at her ligger en sum af erfaring og viden, som man så selv kan studere videre og arbejde med, og det er jo selvfølgelig hele formålet med den her serie. Det er jo mange nye begreber og tanker. Helt klart, ja. Men skal vi prøve at starte fra en ende af den situation? Udgangspunktet er selvfølgelig anno 1991, hvor den udsendelse laves her, et stykke frem, og så ligesom prøve at skitsere et tidsskema. Ja, der kan vi jo igen så tage de 3.000 år ind i perspektivet, som Martinus har afsat til menneskets restudvikling frem til det rigtige menneskerige. Og det rigtige menneskerige, det er samtidig ensbetydende med, at dobbeltpoletheden er nået, at dobbeltpoletheden er fuldbyrdet. Der er nøje sammenhæng mellem denne fuldbyrdelse af dobbeltpoletheden, fordi dobbeltpoletheden, det er garanten for næstekærlighed. Det er garanten for, at væsenet er kommet ud over alle de snævre følelser, som jalousi og alt den slags ting, vi kender til i øjeblikket. Dobbeltpoletheden indebærer jo en generel sympatisk orientering mod alt og alle. Og derfor så er den i sig selv en garant for næstekærlighed. Og dermed også en garant for den højeste moral, fordi den højeste moral er en konsekvens af næstekærlighedsfølelsen. Det udelukker, at man kunne ende at gøre noget som helst andet væsen, den mindste form for fortræd.
Dermed er væsenet rent af hjertet på en sådan måde og en sådan grad, at det kan tåle synet af Gud. Og dette syn af Gud indtræder i forbindelse med, at intuitionslægene startes. Og intuitionslægene startes igen i det øjeblik, de to poler kommer i endelig balance med hinanden. Det øjeblik, det sker, der får intuitionslægene den impuls, der gør, at det træder ud af sin latente tilstand og begynder at blive aktivt. Og det første, det indebærer at føre med sig, det er synet af Gud, at væsenet bliver bevidst i Gud og får sin pipeline ind i Guds databank. Det her er jo noget meget centralt i hele det forståelse af den udvikling, som finder sted. Altså, at når de to poler når hinanden, hvis man kan sige det sådan, og finder et harmonisk samklang, så kan det lade sig gøre at få gennembrudet kosmisk bevidsthed, gennembrudet at se Gud, som du siger, have 100% intuitionsoplevelse, og samtidig begynder der så en ny seksuel tidsalder, det skulle netop give vores lyttere en chance for at samle alle de begreber, som vi netop har talt om, nemlig intuitionslegeme, som hører til de seks grundenergier, den kosmiske bevidsthed, som er kulminationen af lidelseserfaring og en masse andre effekter, der når frem til en moralsk superstadie, der så gør, at endelig bryder den igennem, og så de to poler og det hele på én gang. Er der noget at sige til, at man kan, hvad skal vi sige, se frem til denne fantastiske fødsel med forventning. Med utrolig forventning. Det er jo alle elementerne samlet under en. Det er jo ganske klart, og det er jo så meget mere klart, som det er ensbetydende med det enkelte menneske, som det overgår. Det er ensbetydende med det enkelte menneskes fødsel ud af den fysiske verden og bundethed og lukkethed. Ud af det dyrerige, som det har været knyttet til hidtil, og ind netop i det rigtige menneskerige. Og derfor kalder Martinus under et hele den proces, vi her taler om, den store fødsel. Der er simpelthen tale om, at væsenet fødes ind i det nye, fjerde naturrige. Det fødes ud af dyreriget, kaster dyreharmen af sig, og fødes ind i det rigtige menneskerige, det fjerde naturrige på jorden. Og efterhånden som det sker fra det ene menneske efter det andet, så etableres og konsolideres jo netop dette nye naturrige og får et stadig større omfang. Til at begynde med vil det være repræsenteret ved en eller to eller ganske få væsener, men efterhånden som flere kommer til, så vil det jo få et større omfang, og til sidst vil alle mennesker have været passeret igennem denne store fødselsproces, denne store kosmiske indvielsesproces, som indebærer, at hele menneskeheden nu til sammen danner det rigtige menneskerige på jorden. Men bare når 10% vil være nået igennem en sådan effektfuld forvandling, vil det jo få en fantastisk indflydelse på hele samfundsstrukturer og mange andre ting. Det er jo klart, fordi de vil jo blive idoler, som alle vil længes efter at blive identificeret og med. Og dermed speede sagen op igen. Ønsket længselen, øvningen. Og der har Martinus sagt, at hvis mennesket her nu pludselig kunne få indblik i, hvad det er, der venter det, hvor vidunderligt det er, så var der ikke noget menneske, der ville helme, det ville ikke sky nogen anstrengelse, det ville ikke afstå for noget som helst afsavn, der var nødvendigt for, at det så hurtigt som muligt kunne nå frem til tilstanden. Fordi den tilværelse, vi lever i øjeblikket i forhold til den, der venter, det er som at leve, så at sige, på bagsiden af månen, i stedet for på lyssiden af månen. Det er at leve på livets skyggeside i forhold til dets lysside. Og hvis vi så fortsætter i vores vandring rent tids- og epokemæssigt, så er vi nu altså nået til etableringen af det enige menneskerige, og dermed for første gang den dobbeltpolede emotionelle seksualitet, i hvert fald i en meget spæd start. I en vis spæd start, ja, det er rigtigt nok. Men det er jo for det første den seksualitet, der nu gælder for væsenet primært. Men samtidig begynder den intellektuelle version af den også at komme ind i billedet. Men man må nok gøre sig klart, at i begyndelsen, så er det specielt den emotionelle version af den, der dyrkes. Først og fremmest, fordi det er den lettest tilgængelige, om jeg så må sige. Den anden er og bliver noget, der hører en fjernere fremtid til.
i det, den specielt er møntet på at gøre sig gældende i de rene åndelige verdener, og her i begyndelsen først og fremmest visdomsriget. Og vi er tilløb i den åndelige del af det rigtige menneskerige. Og vi er jo sådan set i den fysiske side. Og vi er jo i den fysiske del af det rigtige menneskerige. Og her er det altså forløb i den emotionelle version af den dobbeltpolede seksualisme. Det drejer sig om, som dyrkes og som er i højsædet. Og det, som er mere som væsenet, jo stadigvæk har en organisme, men en forfinet organisme, og en organisme, der forfines mere og mere, sammenholdt med, at den grundenergi, der kulminerer i dette rige, det er jo utrygtig følelsesenergien. Og dermed er der jo et fantastisk ideelt grundlag for udfoldelse af en seksualitet, der specielt baserer sig på følelse, på følelser og følelsesliv i det hele taget, i alle de forskellige versioner, det kan dyrkes. Og der må man gøre sig klart, at det, vi kender som følelseslivet i dag, det er sådan set kun et fosterkernestadium til det spektrum af følelser, der kan udvikles efterhånden, som følelsesenergien kommer mere og mere ind i billedet, og som det finder sted i det rigtige menneskerige. Der kan følelseslivet udvikles i former og nuancer, som vi overhovedet ikke kan forestille os i dag. Og som alle sammen vil tjene som virkemidler til at nå denne form for klimaksoplevelse, der nu er gældende, altså den emotionelle version af dobbeltpolet seksuelt klimaks. Så der er jo, hvis man studerer disse ting, så er der jo en nøje sammenhæng imellem alle disse mange forskellige oplysninger, Martinus kommer med. Og det er jo det interessante ved det, og det der ligesom gør, at man til trods for, at meget af det jo er oplysninger om fuldstændig nye forhold og tilstande og begreber osv., så er studiet af dem indebærer, at man langsomt fatter mere og mere tillid til det, fordi man kan se, at der er en nøje sammenhæng mellem det ene, det andet, det tredje og det fjerde. Ja, det hænger sammen. Det hænger så nøje sammen, så man kan se det ene af en forudsætning for det andet osv. Og det er så genialt, at det kan man ikke mistænke et menneske for at kunne udtænke. Og det tror jeg bestemt, alle, der har kendt Martinus, vil sige, at det er ikke noget, Martinus har udtænkt. Det er noget, han har oplevet på en sådan måde, at det har kostet ham de allerstørste anstrengelser at forklare det. Og dermed vil jeg gerne bidrage til at ramme en pæl igennem den mistanke, som er kommet til udtryk i forhold til Martinus arbejde, at han skulle være en filosof og repræsentant som filosof af den spekulative retning. Det er absolut ikke tilfældet. Martinus' spekulationer, som jeg selv har været vidne til igen mindst 10 år, har ikke gået på at finde på, men derimod finde ud af, hvordan han kan forklare de faser, der han sidder inde med, på en sådan måde, at det bliver rimeligt tilforladeligt for mennesker at lægge øre til. Og det tror jeg nok, man vil erkende, når man altså tager sådan en oplysning i betragtning, som vi har været inde på her, hvor helt nye former for seksualisme præsenteres. Hvis vi går videre i vores vækst, ja, så ender disse riger, ja. Ja, så sker der jo det, at vi ligesom kommer hen til midten af det egentlige menneskerige, altså der, hvor vi stadig er fysiske væsener. Hvor det fysiske afløses af det åndelige. Ja, men hvor vi materialiserer, og der begynder at være en større og større åndelig trafik, hvis jeg må bruge det udtryk. Det er der, ja. Og væsenet begynder mere og mere at fatte interesse for at opholde sig blivende i den åndelige verden. Og efterhånden som det sker, så vil den anden version af dobbeltpolseksualisme begynde at være noget væsentligt i sammenhængen. Det er det, vel at mærke lige fra starten, men altså, jeg har allerede betonet, at det er den emotionelle version, man først dyrker, fordi det er den, der er mest oplagt. Men den anden er også inde i billedet, men den vil komme det mere og mere, og den vil specielt komme det mere, jo mere væsen nærmer sig det at blive borger i den åndelige del af det rigtige menneskerige, og i endnu højere grad i det øjeblik, det bliver borger i visdomsriget, hvor intelligensenergien kulminerer. For i hele forløbet af det rigtige menneskerige, der er det og bliver et følelsesenergien, der er den dominerende grundenergi, og derfor er hovedvægten lagt på følelseslivets udfoldelse. Men i en afstemt forhold til intelligens på en sådan måde, at det ikke bliver føleri eller sentimentalitet eller noget i den retning, men utrygteligt livskunst. Men altså under forløbet af det rigtige menneskerige, så vil denne emotionelle version af den dobbeltpolede seksualisme, også set som en videreførelse af den gamle traditionelle seksualisme, gradvist blive til en vis grad udlevet. I hvert fald på en sådan måde, at nu er det den intellektuelle version, man begynder at interessere sig mere og mere for, først som et supplement til den emotionelle version, men efterhånden mere og mere som det, der drejer sig om, som det, man har interesse i. Og det skyldes ikke mindst den rolle, intuitionslægen spiller i sammenhængen,
nemlig som det legeme, der sætter væsen i stand til at undfange nye og atter nye idéer, som sætter væsen i stand til at kontakte den guddommelige databank i sin skabende udfoldelse, og hvor denne skabende udfoldelse jo hidtil har været præsenteret som en underholdningsproces, men hvor selve pointen i denne underholdning jo er at befordre seksualisme for hinanden. Herunder også i ernæringens tjeneste, fordi seksualismen er den måde, ernæringen finder sted på i de rent åndelige verdener. Det er på den måde, væsenerne får kraft til at udfolde de skabelser, bliver motiveret, inspireret, engageret til at udfolde de skabelser i den åndelige materie, som er nødvendige også for, at der overhovedet er noget at opleve, fordi den åndelige verden, der er jo, som jeg tidligere har været inde på, kun det, væsenerne selv skaber i disse lette, flygtige materier. Og det kræver en vis energi. Det kræver energi, det kræver tilskyndelse, og tilskyndelsen ligger i den mulighed for at opnå orgasme, rent ud sagt, i disse forskellige versioner og måder, som der nu kan lade sig gøre. Det er tilskyndelsen. Det kan lyde lidt egoistisk, men er det selvfølgelig ikke? Jamen, det er selvfølgelig egoistisk på den måde, at væsenet tjener sig selv, men det tjener nu sig selv gennem det at tjene andre. Og det er forskellen. Det er en dobbeltvævet udgave. Ja, det er jo at vende det 180 grader. Man tjener sig selv gennem det at tjene andre. Og det er den eneste måde, man kan tjene sig selv på, så det virkelig batter noget. Og det forstår man jo, når man tænker på den rolle, de andre skal spille for en. Og derfor er det jo i ens egen interesse at knytte an til så mange kontaktflader og væsener som overhovedet muligt i et kærlighedsbetonet forhold, fordi jo flere væsener der er, jo flere får man jo at modtage fra. Samtidig føler man selv en umådelig længsel efter at give det, man selv kan, fuldstændig på samme måde, som vi kender det fra et forelsket menneske, som for eksempel har skrevet et digt, jamen den største lykke, der kan overgå det væsen, det er jo, at den elskede får det i hende og accepterer det og ovenikøbet glædes ved det. Så det vil komme til at gælde, at det bliver saligere at give end at modtage. Også fordi netop igennem det at give, kommer man til at modtage det, som er af betydning for en selv fra de andre. Det er en vekselvirkningsproces, det er en holistisk orienteret vekselvirkningsproces. Det er en kolossal udfoldelse af gavekultur som kunst. Visdomsrigets umådelige projekter, skabt i tankeenergi, er altså både skuespil, projekter, og virkemidler. Og virkemidler, ja. Det er det nemlig. Det er de virkemidler, der skal til for at løfte disse orgasmeoplevelser til stadig større højder, fordi det er nødvendigt. Det er, orgasmen er pointen i livets oplevelse for væsenerne, akkurat som det er det for mennesket her nu. Det er jo prikken over i'et, og det er der også i disse verdener. Men det går jo altså også der, som det gælder for forholdet mellem vand og whisky, at der skal mere og mere whisky i vandet, for at det batter noget, for at bruge det billede. Og det gælder altså også der, og det er simpelthen også forklaringen på, at visdomsvæsenet må gribe til at udfolde disse enorme panoramaer og scenerier i den åndelige materie, som vi har været inde på. Og men vi der forklarede de relationer til andre formål, det tjener. Og det vi siger nu, det afkræfter ikke det, der er blevet sagt tidligere, fordi alle disse forskellige formål tilgodeses i forbindelse med det at frembringe den pointe, som er og bliver orgasmeoplevelsen. Og altså her i den intellektuelle version specielt. Det er den, det primære satses på, og hvor der så suppleres med den emotionelle i de tilfælde og på de måder, der vil være ideelt for, at gabelsen opfylder de højeste krav til fuldkommenhed, man overhovedet kan stille. Og dermed er det stadigvæk ikke en kold intellektuel proces, men en proces, der afvejer med emotionelle virkemidler på en sådan måde, at det opfylder livskunstens og skønhedens og genialitetens allerhøjeste krav til enhver tid. På den måde har vi jo faktisk fået sat seksualitet, gavekultur, kreativitet, inspiration og intellektuel skabelse braget sammen i en stor pærevælling til det, som det egentlig er, nemlig livskunst. Altså kunsten at leve livet, så det er en tilfredsstillelse for totalt set for omgivelser og totalt set for en selv. Ja. Og så ligger der min sanden et rige mere efter denne udfoldelse. Kan du finde på flere ord og putte ind i den fantastiske oplevelse? Det må jeg indrømme, det må jeg give fortabt over for. Når jeg ser bort fra, at den guddommelige verden, som jo er tilbage, og hvor intuitionen kulminerer, den er til trods for det, der har været udtalt nu, højdepunktet af udfoldelse af intellektuel seksualisme specielt.
Men den måde, det foregår på, og de oplevelser, det er forbundet med på enhver måde, også i seksuel henseende, det har vi selvfølgelig ikke begreber for. Vi må bare forestille os det på den måde, at vi griber til at tænke os det, vi kan tænke, forstærket op i stadig mere intense versioner, i stadig større udstrækning, sådan at væsenet faktisk til sidst næsten lever i en permanent orgasmetilstand, der ikke desto mindre kan bringes til at antage stadig større højder og så videre. Og det er jo også så med til at forklare, hvorfor væsenet til sidst kommer i en tilstand, hvor det faktisk ikke kan drives højere, hvor der ikke kan findes virkemidler frem, som kan bringe det til at drive det højere, hvor væsenet så at sige ikke kan tåle det forøget endnu mere, og hvor det også gælder, at virkemidlerne så at sige bliver lys i lys i lys, sådan at der begynder at skære noget andet til for at forny livsoplevelsen. Og det er det, der fører sig frem til syndefaldet, at væsenet i sin hukommelse søger tilbage til mørket, fordi nu bliver mørket pludselig en ingrediens i sammenhængen, som er nødvendig for, at man kan fortsætte processen, og dermed fuldbyrdes syndefaldet. Og der har vi den allerdybeste forklaring til, at den form for seksualitet, vi kender til i dag, i så høj grad forbundet med blufærdigheder og mørkekrammer. Det må du gerne uddybe lidt. Jo, fordi ubevidst og instinktivt forbinder vi den form for seksualitet, vi kender til, med det syndefald, der rent faktisk er foregået i sin tid. Ubevidst er dette syndefald og de konsekvenser, det har, og hele det forløb, det har medført, og som er jo i denne paradismyte, vi kender i det gamle testamente, skildres som fordrivelsen fra paradisets have, fremstillet som en slags straf osv. Hele dette syndefald og den praksis, som det er udtryk for, nemlig at væsenet i forbindelse med sin videreførelse af den seksualitet, der er kulmineret i den guddommelige verden på lysets egne præmisser, nu for at kunne videreføres på en rimelig tilfredsstillende måde, gør sig afhængig af at finde virkemidler i det tidligere mørkerige, som væsenet for længe siden har forladt. Det, at væsenet må søge tilbage der og trække disse mørke erindringer frem, om end de nu er i guldkopiform, det er ikke desto mindre en flørt med mørket, med det ondes princip på en sådan måde, at det set fra vores indsnævrede verden må give anledning til dårlig samvittighed. Altså på med finbladet. Ja, netop, ja. Lige præcis. På med finbladet. Og det er dette på med finbladet, der kommer til udtryk i den form for blufærdighed, vi føler naturligt. Og hvor Gud siger, hvorfor har du dog kommet et finblad på? Det var jo sært noget. Netop, ja. Ja, men jeg har været der, hvor jeg ikke burde være. Akkurat, ja. I mine egne erindringer. Lige præcis, ja. Netop, ja. Og så er det jo netop, at denne trækken sig tilbage i egne erindringer, så begynder at antage mere og mere udpræget former. Så er væsenet til sidst helt forsvinder fra Guds verden, altså den guddommelige verden, og væsenet så er søgt ind i sin egen erindringsverden. Men der har vi jo også seksualiteten. Men det har vi netop, fordi der svælger væsenet jo netop i sine fordoms erindringer, og kan med sin intuition kombinere dem i en stadig nyere og nye versioner. Men nu er det jo utrygtigt mørket, det bruger som virkemidler for sin seksualisme. Nu dyrker det jo denne seksualisme som en kontakt med sit eget guldkopimateriale, hvor det er dette guldkopimateriale, der fremkalder ekstaseoplevelsen. Vi skal lige komme med den seksuelle orgasme. Og det er stadigvæk en intellektuel proces, og dermed intellektuel orgasme, det drejer sig om. Men nu frembragt med mørkets virkemidler som grundlag. Vi burde måske lige sådan for at hjælpe lytteren til at holde fast i alle begreberne. Ja. Guldkopien, det var jo den rensede talentkerne, hvor i erindringstalentkerne, hvor i befandt sig hukommelsen om samtlige de ting, som man havde foretaget sig, blandt andet i de kredsløb, hvor vi er nu altså i dyreriget, hvor modstanden er størst. Det salighedsvæsen, vi taler om, det har jo en fjern fortid med sig, hvor det levede som planter, og specielt som dyr og jordisk menneske, med alle de fortrædeligheder og hele den konfrontation med mørkets princip, med det ondes princip, som gælder her i vores verden. Der jo netop er den verden, at torne og tisler og gråd og tænder og skridsel, som der jo tales om, som den verden Adam og Eva blev stødt ud i. Det er den verden, som væsenet søger tilbage til i sin erindringsvirksomhed, og hvor det gælder, at de erindringer, det i rigt mål har for sin fortid i denne verden, i mellemtiden er blevet udrenset for sin virkelige brød, sådan at de fremtræder et gyldent skær for det,
og hvorved det også bliver acceptabelt for væsenet at have med dem at gøre overhovedet, for det er stadigvæk et væsen med kosmisk bevidsthed, der er indviet i Guds mysterier osv., det drejer sig om, men det er ikke desto mindre mørkets erindringer og virkemidler, det inddrager i sin i sit forsøg på stadigvæk at vedligeholde den seksuelle proces, men nu altså på egne præmisser som en kontemplativ proces, hvor det ikke længere kan gøre regning på hjælp fra en skare af medvæsener, der indgår i processen, men hvor det kun har sig selv at holde sig til. Jeg kunne bruge et ord, som måske vil lyde sært eller forkert. Det er en slags onani. Det kan man for så vidt godt sige, fordi væsenet har kun sine egne erindringer at trække på, såvel lyse erindringerne som mørke erindringerne, og det er disse erindringer, der er virkemidlerne i den form for seksualitet, det dyrker der. Men det er jo ikke under i den forstand, vi kender det selvfølgelig, fordi nej, det er klart. Det er utrygteligt en åndelig proces, hvor det handler om at kalde scenerier frem og få begivenheder til at forløbe osv. Så det ender i en ekstase? Så det ender i en ekstase, ja. Hvis vi skal afrunde polforvandlingen, det seksuelle mysterium, i denne udsendelse, så vil vi kunne gå langt dybere og se nogle endnu større sammenhænge. Men hvis vi skal prøve at sige, hvad det seksuelle mysterium, som Martinus har fremlagt det her, vil komme til at betyde rent intellektuelt for en kommende verden, for vores forståelse af vores egen polforvandling og det, som det ligesom fører hen til. Hvordan vil du så karakterisere det? Hvor vil du sætte den betydning, som disse intellektuelle teorier, de... Altså, hvad synes oplysninger? Simpelthen, hvor... Hvad roller vil de komme til at spille i den fremtid, som ligger lige for, og den, som kommer længere? Ja, altså der kan man jo sige, at de spiller den samme rolle for mennesket i det sfære frem af i fremtidens ukendte hav, som et søkort spiller for en kaptajn, der skal begynde at udforske nye ukendte havområder. Det gør jo, at mennesket vil have meget lettere ved at komme til rette med det procesforløb, det er inde i. For mange mennesker gælder det jo, at når de begynder at registrere disse tendenser inde i sig selv, så forfærdes de jo. Mange forfærdes i så høj grad, at de begynder at pynse på at begå selvmord af skam og rugelse over det, som de oplever, begynder at opstå i dem som tanker og følelser, der er helt illegitime. Og det er klart, at det øjeblik, man kommer til at se på Martinus' oplysninger som en vejledning i, hvad det er for en proces, mennesket er inde i, og som har hold i virkeligheden, så vil man jo tage disse oplysninger til sig som noget, der gør, at det enkelte menneske kan acceptere sig selv på en helt anden afslappet måde, end der nu er tale om. Det gør jo også, at mennesker, der for eksempel i dag lever i homoseksuelle tilstande, som de mere eller mindre enten lægges for had på grund af, eller som de måske ovenikøbet selv mere eller mindre skammer sig over, eller er ulykkelige over, eller hvad det kan være. Ja, i det hele taget, alle de konflikter og problemer, der opstår for mennesket selvfølgelig af den polforvandling, der er i gang, disse forhold og konflikter vil mennesket jo komme til at befinde sig i et helt anderledes forhold til, og et helt andet afslappet forhold til, end det nu er tilfældet. Og samtidig vil samfundet som samfund betragtet jo indrette sig på det, på en sådan måde, at man bestræber sig på at se med forståelse på et hvilket som helst fænomen, der vil komme til udtryk. Om end man ikke vil anse alt for at være lige hensigtsmæssigt, men tværtimod egnet til at påkalde assistance og hjælp og vejledning osv. Fordi selvom man bliver oplyst om tingene, så bliver man ikke nødvendigvis i alle tilfælde fritaget for at gøre ulykkelige erfaringer, fordi polforvandlingen er kombineret med den moralske forvandling, med den intellektuelle forvandling, med den organiske forvandling af mennesket, og en masse andre ting, den ernæringsmæssige forvandling osv. Og tingene griber ind på en så sofistikeret måde i hinanden, at man meget let kan komme i vanskeligheder med det ene eller det andet eller det tredje. Og der er oplysning jo vigtig. Martinus har jo sagt de bevingede ord, at først der, hvor uvidenheden fjernes, vil det virkelige onde ophøre med at eksistere. Så han sætter lighedstegn mellem uvidenhed og det onde på en sådan måde, at der, hvor uvidenhed kan fjernes, også her med de seksuelle spørgsmål, der vil en masse fortrædeligheder kunne bringes ud af verden med et slag. Og det er den samfundsmæssige betydning af hans arbejde, i mine øjne i hvert fald.
Og ikke mindst poludviklingens teorier er vel netop så revolutionerende for samfundet og for den enkelte individ. Så at her er virkelig noget hent. Ja, men så må man jo også tilføje, at inden for forskningen på disse områder begynder det jo at dæmre, at der er tale om noget i den retning. Og samtidig kan man jo henvise til, at i den ældgamle teosofiske lære kender man jo til traditioner for, at mennesket har en fjern fortid, hvor det var både han og hun, altså hvor det var androgyn, som det hedder, altså hvor det havde begge anlæg udviklet til fuldkommenhed. Hvordan det rent faktisk har fundet sted, det rummer teosofien i disse traditioner, meget bekendt, ikke nogen oplysninger om, men det er dog nok til at gøre, at man kan se en sammenhæng mellem disse gamle oplysninger, og så det Martinus kommer frem med, hvor det fra Martinus side jo i det øjeblik, man studerer hans værk, er utroligt detaljeret, kortlagt og udpenslet og omfattende forklaret. Måske skulle vi lige sige, at den teosofi, du her henviser til, ikke nødvendigvis er den samme teosofi, som den stiftede med den Blavatsky i forrige århundrede. I det teosofi jo betyder? Det betyder viden om Gud. Teo, det er jo Gud, og sofi, det er viden. Så teosofi, det er viden om Gud, og det er jo en tradition, der rækker langt tilbage i menneskehedens historie. Ja, faktisk så langt tilbage, som menneskehedens historie rækker, og den må jo nødvendigvis have sin oprindelse i verdensgenløser, i indviede væsener, der er kommet til stede med det formål at hjælpe og vejlede menneskeheden i fortiden. Og de har haft denne viden med sig, og har delagtigt gjort deres samtid i den i et eller andet omfang. Og på den måde er der altså en tradition for det i menneskets viden. Så vi kan se, at der har været fremlagt mange søkort. Der har været fremlagt mange søkort, og for Martinus oplysningers vedkommende kan man så herved sige, at der findes både oplysninger om det i fortiden, som man kan knytte an til og ligesom se som en slags indirekte bekræftelse på de ting, han kommer frem med. Og samtidig så er der altså en forskning i gang, som antager en sådan form og har sådan resultater bag sig, at det også er der, uden at man overhovedet kender noget til Martinus arbejde, begynder at dæmre, at i hvert fald disse to anlæg er i mennesket, Jung for eksempel med sit anima og animus, der jo netop er det maskuline og det feminine princip. Og den hormonale forskning? Ja, også den. Altså, der er en masse ting i gang, som i det øjeblik, vi når lidt længere frem, gør, at man kan forudse, at tingene vil gribe ind i hinanden og tage hinanden i hånden på en sådan måde, at det tilsammen vil kunne være en vældig lettelse for menneskeheden med hensyn til denne i øvrigt både spændende, men også besværlige proces.